has wirklich so stehen, 1700 kroner i det der bolig, kan man tage til anlægsforeningen, og så er der også rejsenpleje i kommunen. Så ja, hvis der må have lov til at lade mig, så er det ikke så bare at tage så jeg sagde, at det var sådan, at det var så har jeg været i Storten. Det er noget kondensier. Det er sådan, at vi fortsætter, at det er til at vi skal have det.
Wieder Pause!